Hej sammen, og velkommen til episode 2 af Minecraft. Jeg tror lige nu, så cutter jeg bare indtil jeg kommer ind til spillet, så jeg kommer lige så snart, at jeg kommer ind i spillet. Yes. Ja, og yes, jeg skal lige få et screen. Vi gik jo af sidste gang. Det var faktisk lidt dumt sidste gang, jeg kom til at slette min lyd, men altså, ja. Sidste gang, så var der var ingen, desværre, der gad at comment videoen. Så må jeg selv bestemme. Ja, desværre må jeg selv bestemme nu. Jeg kan personligt godt lide lorte, der er lavet af sten, så derfor går jeg bare derhen. Det synes jeg simpelthen ser fedt ud. Men jeg er lidt... Nej, ved du hvad? Jeg tager det der sten, den der sten store lort. Så. Jeg har næsten en stack af kød, det er så godt nok. Det her, det er faktisk godt. Det er virkelig, virkelig godt. Nå. Der skal vi altså i hvert fald ned senere. Imens skal vi lige... Bum. Derop, herop. Så hold da kæft, det ser sgu da fuldstændig fedt ud. Jeg ved ikke, om det er en af de nye. Det ser jo fucking fedt ud. Jeg ved ikke, om det er det nye... hvad hedder det? Om det er det nye... bimes, en af de nye bimes. For jeg tror, der kommer vulkaner eller sådan noget. Jeg tror, der var kommet vulkaner. I don't know. Don't rage. I don't fucking know. Så har vi fået... Nej, vi har egentlig ikke fået så meget træ. Det er da godt, at vi lige planter... Så planter vi altså lige nogle her, og så går vi... Når vi skal have noget træ, indtil der begynder at vokse nogen... Altså, jeg kan lave... Jeg tror, jeg overvejer at lave en hel skov eller sådan noget sindssygt. Så det kunne være fedt eller sådan noget. Ja. Så. Ja. Så nu mangler jeg allerede mad. Det er ikke så godt. Så jeg spiser lige noget af mit kød. Eller det er egentlig ikke... Det er lige meget, om det ikke er godt eller ej. Fordi jeg har sindssygt mange stacks af det. Det er jo helt vildt. Nå. Hvordan fuck? Jeg laver altså lige en vej til at kunne komme op. Jeg tror, jeg laver bare sådan en trappe her. Så efter så laver jeg den... Hvis vi sådan noget langt i den her let's play, så tror jeg laver den ud af metalblocks eller sådan noget. Det kunne være fedt. Det kunne sådan være mega fedt. Men samtidig lidt over... Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det er overdrevet eller ej. Nu kravler vi altså lige op her. Nå, ja. Hvad fanden er han? Der er vist allerede en, der har prøvet at komme op. Og med succes, var. Der er en ko, der er kommet op. Kæft, der er mange køer deroppe. Egentlig for, da jeg var det så sidste gang. Kom, så lad os gå op. Vi går op. Wow, fuck. And that's how you play Minecraft. Gider du godt at stoppe, altså? Gå nu fuck off, altså. Ej, vi kommer aldrig op, mand. Det gør vi aldrig. Vi kommer aldrig op. Aldrig. Nogensinde op. Så der. Så nu er det så problemet. Det var så ikke meningen. Kæft, hvordan fuck? Hvad? Det giver ikke en skid mening. Kom nu, hvordan fuck kom jeg op? Kom nu, ja. Smukt, det er, ja. Crafting table, ned med den. Hvor stiller jeg den? Lol. Jeg tror, hvis jeg skal have det her flattet helt, eller få det helt flattet ud. Eller hvad fuck man nu siger, man. Ikke mob mig. Nå ja. Ja. Jeg tror i næste video, så laver jeg nok en video med facecam. Er det der en ny blomster? Ja, det må det være. Så det er lidt kopier til Hexet, det der så. De der blomster der, fordi Måske skal jeg tage også tekstpack. Nej, det ved jeg ikke. Jeg synes, det vil ødelægge lidt serien. Jeg nu allerede har startet med det hele sådan fedt. Jeg vil nu lære det hele at kende. Fordi der er mange ting, jeg ikke kender endnu ved den nye opdatering. Så ja. Lige nu så det kommer til at gå ud på, det er, at vi skal bygge et hus i den her episode. Så ja. Så i næste episode, så finder vi nok nogle års og en masse ting. De her episoder, de bliver altså lidt korte. Jeg ved ikke hvorfor, men altså... Sådan er det bare, altså.
hvis jeg falder ned herfra, ikke? Så bliver jeg sindssygt sur. Og det er bare mega irriterende, fordi at, ja, jeg hader det bare sindssygt meget jo. Altså, det er bare... Jeg vil kraftedeme ikke falde dernede. Så, jeg sagde sådan, jeg vil ikke falde ned herfra. Så se hvad der sker. Det er da helt åndssvagt. Hold da kæft. Ja, gå nu ud over. Jeg skal kraftedeme se, hvordan det er at falde ud over. Din lortepik. Eller hvad fanden man nu ser. Håber ikke min mor har set det her. Wow, wow. Dildo. Hold kæft, det er så fedt ud, det her læg. Eller er det et skeleton? Og det er en edderkop. Nej. Det skulle da fandme et fucking... Det er en mega fedt hus, det her. At man bare lige kan lave sådan et hus heroppe. Ja. Skal lige se. Jeg har bare mega total. Hvad fuck er det der? What the Hvor mange fucking køer skal der lige være? Du er en forbandet ko. Altså, fuck off. Ej. Au. Der er vist nogen, der kommer online på skærmen. Lige meget. Jeg tror fedt. Lige nu, så sætter jeg sikkert noget trollmusik på. Ja, jeg sætter det på nu. Så, ja. Som I kan høre det nu, så afspiller det helt vildt godt, og det er bare fucking fedt, ikke? Det er virkelig godt. Jeg elsker bare trollmusikken, som I kan høre, at den er bagved. Altså, som I kan høre, som... Jeg skal nok slukke det for om lidt, men altså... Lige nu, fuck er det der. Det er da bare ulækkert, altså. Nej. Der. Yes, det er smukt. Hold nu kæft, de bliver ved med at snakke, mand. De der kører der, wallah. Okay. Wow. Væk med taget først. Lol. Så, yes. Bliver det ikke snart færdigt? Om ved I hvad, YouTube? Jeg tror altså, at ellers bliver videoen alt for lang. Det er jo ikke en særlig... Altså, der er ikke nogen, der sådan har givet at kigge med endnu i det Let's Play. Så håber jeg, at der er nogen, der gider. Men indtil videre, indtil der ikke er kommet sådan nogle mange, så tror jeg altså lige, vi slutter den sådan lidt tidligt. Så vi ses!